Hej så alle sammen, JP Games her, og i dag er vi tilbage ved noget Halo. Og sidste episode, der blev vores rumskib angrebet, og så styrtede vi ned her. Og jeg ser ud til at være den eneste, der overlevede. Der ligger Josh. Der ligger Joshua. Der ligger John. Og der ligger Philip og Philip 2. Og der ligger vores pilot og død. Så lad os bare gå ud. Der er granater. Ups. Det var ikke med vilje. What? Fuck, der er Covenant drops. Okay, så de er ikke parat til os. Det er nemlig de der, der er nemlig Covenant rumskib, der flyver herned. Men de tror, at alle dem her, de døde i det der skib, så de ved ikke, om jeg er der. Wow, man kan egentlig hoppe højt i det her spil. Jeg har altid ønsket mig Halo-spil. Nå ja, det er Covenant Dropship. Det er Covenant Dropship. Farvel. Jeg tror, jeg smutter nu. Fløj den ikke lige ned dernede? Fuck, der kommer en til. Fuck, hvor er de? Wow, der er de. Der kommer dropshipene. Jeg tror bare, jeg gemmer mig her. Så vil det være fint. Eller måske bag den her sten heroppe. Det vil nok være endnu bedre. Jeg har ikke meget liv. Jeg har fucking ikke meget liv. Jeg har ikke meget liv. Ej, jeg ramte. Tænkte, at jeg faktisk ramte ham. Wow. No grenades. Flot, så har jeg ikke engang nogen granater. Fuck you. Nej, jeg dør. Nej, jeg døde. Okay, nu har vi bare at komme væk herfra. Ja. Nej. Okay, vi skal lige Okay, vi skal vores far siger, der er mad. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage. Jeg venter egentlig bare på, at de kommer.
tror ikke, vi overlever det her. Ja. Der er en derovre. Der var en, ham fik jeg ikke rigtig dræbt. Måske dræbte jeg ham med den der granat. Død. Wow. Nå, ja. Hej. Hej far. Det var bare fordi, det var lige far og storebror, der kom hjem fra Rema. Wow.